Hvad er danskhed? Er vi i sandhed et yndigt land? Eller er vores stolte danske værdier ikke andet end blot en myte? Romantikken, den var fra 1800-tallet til 1870. Hvis man kigger på dens sange, digte og billeder, skulle man måske tro, at deres samfund var bedre end det er i dag, fordi de demonstrerer det, eller de skriver det på sådan en idyllisk måde. For eksempel den danske fædrelandssang, der beskriver de den flotte natur, de vikingerne og hvor godt Danmark er. Men i virkeligheden var det en rigtig mørk tid. Det starter med, at i 1807 blev København bombet af englænderne, og de tager vores flåde, som er en stor del af dansk stolthed, og vores indkomst. Vi slutter os til Napoleon, hvor vi så støtter hans krig, som koster en hel masse penge. Han ender med at tabe, og fordi vi bruger så mange penge på hans krig, går vi statsbankerot, fordi vi holdt med Napoleon, og så derfor var vi på tabernes side. Så mister vi Norge til Sverige, og i stedet får vi så tre, vi ejer så de her 3 hertugdømmer nu. Danmark er blevet meget mindre. Vi har ikke noget handel, eller næsten ikke så meget handel, som vi havde førhen, fordi vi har mistet vores flåde, som var næsten al vores handel. Og vi har mistet Norge, som vi handlede rigtig meget med. Dem har vi heller ikke længere. Så vi har næsten intet indkomst, så folk er meget fattige. Og så udover det, så Slesvig, vores hertugdømmer, vores 3 hertugdømmer, de vil gerne væk fra Danmark. De vil ikke være med. De vil ikke være under den danske fyrste længere. Så derfor så går de oprør. Men vi vinder så den krig. Vi vinder en krig. Ja, som noget 3-årskrigen. Men den eneste aftale, der var under den krig, var så bare, at vi måtte ikke indføre vores egen grundlov i de 3 hertugdømmer. Men vi måtte gerne være fyrste for dem. Det gør vi så alligevel i 1864. Og så siger Bismarck så, I har 24 timer til at trække den tilbage. Hvis I ikke gør det, så erklærer jeg krig mod jer. Og det gør vi så ikke. Det er for stolteste. Og så kæmper vi så mod Preussen, som så var allieret med hollænderne. Og så får vi mega meget smæk. Danmark var i en mørk tid. Derfor prøvede man at finde alle de gode ting ved Danmark og samle det sammen, så man kunne mindes om alle de gode ting, fordi man var bange for at blive glemt som nation og blive en del af Tyskland. Det udløste blandt andet, Der er et yndigt land, som i dag er Danmarks fædrelandssang. I Der er et yndigt land, så beskriver man meget Danmarks natur, og sådan rigtig dejlig natur, og så siger man også, de sad i fordommens tid, de harnisklædte kæmper, som refererer til vikingerne, som alle danskere kan være stolte af. Og derfor startede romantikken. Koma. Den bevidstløse stats illiberal er et enestående begreb, der ikke findes andre sprog. Hygge. Med et drop af kaffe, sprit, ligger nationen hen på et sterilt leje af obligatorisk venlighed. En pacemaker af wienerbrød og frikadeller holder det lunkne similiblods sløve tempo. En kunstig nyre af middelmådighed renser det for ånd og niveau, mens alle akutte tegn på ægte radikal poesi negaliseres og fjernes ved operative indgreb. Store mængder af kulørt psykofarmaka bedøver og befrier den slumrende befolkning for mareridt og andre liv, antidepressiv underholdning og placebo-pop. Koma blev skrevet af Michael Strunge i år 2010. Hans digt er skrevet på en meget sarkastisk måde. For eksempel skriver han, at hygge er vores iltapparat. Så det er ligesom det, vi er stolte af, det er det, vi trækker vejret med.
Han skriver også, at vores pacemaker er lavet wienerbrød og frikadeller. Og det er ligesom noget, vi elsker, så det holder vores hjerter i gang, men vi elsker det. Og så skriver han noget med vores løve semindeblod. Semindeblod, det er noget kunstigt, det er sådan kunstigt, for eksempel sådan en Barbie-dukke. En kunstig model af et menneske. Og alt, hvad der var sådan var ægte og godt og poesi, det blev fjernet, fordi det måtte vi ligesom ikke. Ja. Den engelske journalist Michael Booth har prøvet at besvare, hvad danskhed er. Og for det har vi taget et lille citat, som lyder: Jeg har en veninde, der er kunstner, og som havde en idé om at male sig selv gul og løbe nøgen ned ad strøget. Hun vil bede om tilladelse fra de lokale myndigheder, hvilket jeg mente var en stor fejl. Jeg synes, at det ville være bedre bare at gøre det gorilla-stil, og så håbe på ikke at blive arresteret. Men myndighederne sagde ja, det er meget dansk. Og så er der også en fra YouTube, som også har skrevet nogle ting om, hvad dansk er. Hun har blandt andet sagt, at vi danskere, vi kan godt lide at lave lidt sjov med, når andre prøver at tale dansk fra andre lande, hvilket jeg selv som dansker vil sige, det er sandt. What?